Jeg har faktisk ikke noget fjernsyn, så jeg ser ikke, jeg hører det i radio. Ja, i sidste uge var der en hel del om det. Nej, faktisk ikke. Altså menneskehandel er meget imod det, og jeg er meget imod alle de afrikanere, som står nede på Istergade og de ting, men jeg er til dels også, jeg synes folk skal have lov til at gøre, hvad de har lyst til. Så hvis folk har lyst til at prostituere sig, er det ikke så set op til dem selv. Men det er noget svineri, når der er mennesker bag, der tjener flere penge. Jeg synes ikke, menneskehandel er okay. Jeg synes ikke, handlede kvinder er okay. Men jeg er ikke helt afklaret med prostitution i det hele taget. Fordi jeg kan godt se nogle fordele ved at have det i samfundet, og nogle ulemper. Og så længe kvinderne gør det frivilligt, kan jeg ikke sådan give mig op over det. Men menneskehandel er på ingen måde okay. Altså, jeg bryder mig ikke om det, og jeg synes ikke, at det bør være der. Jeg synes, det er synd. Jamen, det er jo køberen. Det er jo derfor, der er et marked for det. Der er folk, der køber det. Nok mest de sælgende. Altså de mænd, som fanger kvinder i Afrika, lover dem flotte jobs i Europa, og så tvinger dem til prostitution. Men vel også de købende, hvis de ved, at det handlede kvinder. Men det er nok ikke altid, de ved det. Men i et eller andet omfang også det. Jamen, jeg synes, det er lige. Det er lige meget dem begge to, fordi var der ikke dem, der solgte den, så var der heller ikke dem, der købte den, og omvendt. Jamen, bare lovligt. Bliv ved med at tale om det. Tale om det. Og det ved jeg ikke. Der skal nok også nogle lovforslag til, men hvordan man skal gøre det, det ved jeg ikke. Men det er helt vildt vigtigt, at der bliver ved med at være noget i medierne om det. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke. Det har jeg ikke lige nogen idé til.